Og vi er tilbage igen med anden episode af den her del. Vi var nødt til at skulle til at sætte disken i. Yes. Klar. 3, 2, 1. You have killed the Skeleton King. Impressive, I guess. And fuck? No. You safely teleport outside Wow, the crypt. læg. Kan ikke lige regne det. Det er sikkert grave, det her. Ja. Over i højre siden. Let's get inside that mansion now. Hvorfor siger du sådan noget? Nå, den herovre. Hvad mansion? Det er den der store, kæmpe, fede bygning der. Nå. Before engaging any Herobrine's acolytes, you should look around for upgrades and visit the shop. Okay, så skal vi over til shop. Du lader den forkert regning. Nå, er det her? Vi skal over til shoppen, og så ser vi, om vi kan få nogle opgraderinger. Hvor er det henne? Det er den der, ham der som vi er befriet. Victor? Ja. Hvordan fanden ved du det? Er det ham, eller hvad? Nå, ja, Victor shop. Ja. Nå! Det var der, vi skulle have de der gold nuggets. Ja. Hey, vi kan også få bøf. Jeg har bøf. Jeg har 6 bøffer nu. Hey, det... Jeg smider den der golden crow. Okay. Det kan være, man kan gøre sådan her. Jo, det kunne man ikke. Jeg smider den. Prøv at se, om du kan crafte den til et eller andet. For det kunne være, at man kunne få den til. Ja. Nej. Det er så mega fedt at have det der. Hey, man kan sgu tage den på. Ja, men det giver bare ikke ret meget. Nej. Det gør den 9 år væk. Nå, skal vi videre? Hvordan skulle vi få de der guld? Jeg ved det ikke. Det kan være, det kan være, at det kun... Måske, at det var drøm. Eller... Ja. Nu skal vi ikke have en så? Jo. Hvor er det, vi skulle derinde? Vi skulle... Det ved jeg ikke. Nå, nej, så skal vi sikkert derind, så er den næste quest. Den. Nå ja. Går lige ind på så Er lidt. det ikke en creeper, det her? Eller er det bare Det er i mig? hvert fald en skeleton her. Ja, nå, der. Jeg skød dig lige hovedet. Der kommer en zombie et eller andet sted. Kan jeg høre? Der. Okay, get in the mansion and find all the acolytes. Så er der 3 forskellige ting, man skal dræbe. Kill them all to assist Herobrine and stop him from summoning the wizard to our world. Hvad var det, vi skulle finde 3 af? Det er hans håndlanger, som vi skal dræbe. Det jeg lige nakket 2, og der var også en derude. Altså, det er ikke dem her. Det er sådan Nå, okay. minibosser, hvis man kan sige det sådan. Nå, okay. Prøv at gå herned, eller... Nå, der er sikkert en over modsat i den anden side, og en hernede, og så en Nå, ja. På den, boss fight. Fuck. Er du klar? Ja, vent lige. Okay. Det lyder spooky, det der. Det lyder som en, der skede i bukserne. Eller en, der var mega snottet. Special abilities. Special potions. Fuck, hun... Gift potions. Ej, det lyder så spooky. Det lyder mega ulækkert, det der. Lol. Fuck, hvor... Fuck, skete der lige for det? Det er ens potions. No. Fuck, de er ulækkert, de der små nogen. Okay, jeg tager mig de der små nogen, så tager du der. Okay. Jeg kan ikke lide de der potions, der de gør sådan, så jeg kan se en skid. Hey, de der potions, ikke? Hvis du bliver ramt af dem, så bare tryk F5. Okay, det virker så ikke lige nu. Oh my god. Det er sgu rimelig svært. Fuck, det her det er irriterende. Helvede. Så Vi skal bare stå hen i hver vores ende. du kan bruge svær på hende. Bitchmacking time. Jeg skal bare stå her.
det... Fuck, hun ser grim ud. Kom så. Fuck. Jeg kan ikke se en skid. Nå, okay, jeg rammer han faktisk. Jeg skal bare stå og slå her. Sådan her fortsætter jeg kastet. Ja. Hun har en potion i hånden. Ja. Prøv at se, om det slået frem til mig. det tager... Nej, fuck. Helvede. Okay, jeg slår han her igen. Jeg er ikke set en skid. Bare rolig, jeg har styr på det. Fuck, hun er klam egentlig. Sådan. Ja, tak. Fik du... Så du det? Jeg fik sukker. Du fik et... Nej, jeg fik det. Godt nok. Jeg tager lige noget med. Hvad skal vi hen? Nå, her. Der var en melon ude siden, så den tror jeg var. Der er en jukebox. Lol, jeg bliver ved. Nå, det er fordi, det kommer ned. Så. Lucas jukebox, den står her. Nå. Og vi skal bare lade dem stå i de der huller der. Beneath. Hey, jeg fik de her ting. Nå, det er fordi, de kommer der. Ja. Jeg fik to gold nuggets. Så skulle vi jo næsten gå hen og gøre det ved de andre samlet op. Ja, det gider vi ikke til. Nej. Det ved vi for nu af så. Ja. Men jeg fik også 2 sukker. Har du brug for mad? Ja. Har du brug for mad? Nej. Jeg har 9 stykker kød. Og 9 stykker. Hvordan fanden kan du have så meget kød? Det var fordi, at jeg byttede de der rotten flesh. Nå, du har ikke spist særlig meget rotten flesh, eller? Nej, jeg spiste som 3 eller sådan noget. Jeg spiste 5 eller sådan noget. Hvad fanden er det for nogen af dem her? Fuck, det ser ulækker ud. Den er sgu da klam ham her. Han jeg skulle da ham. Nej, det gør jeg måske ikke lidt. Wow, hvad fanden? Det var sgu da godt nok en lille zombie, fuck, det den der. er ulækker. Den er mega syg. Syg i ansigtet. Okay, jeg dræbte den. Der er bare sådan noget glad musik dernede. Ja. Hey, jeg fik en mega fedt svær. Endelig. Vil her. Det var sådan noget mega godt musik dernede. Au. Eller mangler du et bedre svær? Ja, egentlig. Altså, jeg har et 8-12 damage. Jeg har lige fået... Nej. Jo. Jeg har et 8-12 damage. Så skal jeg bruge en. Okay, det er den her også. Okay. Du får den bare lige. Okay. Er det en meget lidt ned, eller hvad? Fordi... Nej, det er næsten helt fuld. Okay. Jeg er mest på bue. Nej, de er altså klamme, de der små der. De er mega irriterende, de der. Det er sådan en lille fed dværg, som bare løber efter. Sådan en mega hurtig en, som der bare skader pisse meget. Fuck, jeg har fundet gode ting. Lad os få. Godt. Ja, tak. De kommer bagved dig. Og what the fuck, han har en kyllingløg i hånden. OP kyllingløg. Det der. Til ham der også. Nej, ikke de der små, der jeg gider dem ikke. Kraftedeme. Seriøst, det er bare sådan en mega spooky hus, så er det bare sådan noget mega glad musik hernede. Jeg er faktisk stadig i live. Yes. Der er en minecart her. Jeg sidder i tronen. Man kan knap nok se mine øjne. Hvor fanden er du henne? Her, for enden af ilden. Der er 2 ender. Nå. Den ene. Au! Lol, når man har ild på sig, så kommer der bare sådan noget, der er konstant foran ens, eller på hele ens skærm. Ja, det er egentlig også lidt med. Ja. Ej. Fuck. Hey. Ja! Fodder! Ej, det er det lille monster, det der. Fuck. Prøv at høre ham. Nå, det er en zombie-pig. Det var et lille monster, det der. En zombie-pig. Det er ikke sådan, jeg mente det. Vel? Ja. Hvis der er nogen af jer, der tænker sådan. Fuck. Han skader bare halvt hver eneste gang. Han skader pisse meget. Han skader sådan halvdelen af ens liv hver eneste slag. Ja. Eller
Det gør han. Nu har jeg så lidt, jeg tror jeg har lidt bedre armor end dig, fordi han skadede sådan en fjerdedel af mig eller sådan Nå, noget. Hvor er han henne? Hey, der er sgu også noget herinde. jeg tror lige, vi skal nakke. Der er sådan en lille klam ind igen. Vent lige. En kedel. Fedt nok. En furnace. Fedt nok. Lukas, vi skal lige have nakket ham der. Ja. Okay, vi skal bare skyde på ham. Nej, det er også det jeg gjorde. Det er bare rimelig svært alligevel. Sådan der. Okay, nu kan vi ikke ramme ham. Jeg kan godt. Wow, jeg fik et chok. Fucking lyn. Jeg har bare skruet, jeg skruet med lynet på 4%. Jeg tror, jeg har den op på halv. Du skal ikke gå tættere på ham. Okay, fuck det her. Prøv at se, nu kaster jeg ham ind i ilden. Okay, lige meget. Så skubber han bare tættere på mig. Og fuck, nu går han næsten mig. Prøv at se her. Er det et smart træk eller hvad? Ej, han gik ind ned i ilden. Han er sgu den. Nå, det var han ikke. Kom her. Ned i ilden. Wow, jeg fik et chok. Han er nede i ilden nu. Sådan der. Wow. Ej, nu de der ting også sprængt godt, ikke? Så måske ikke så smart. Nå, Var det der den ene? Eller var det der den anden, eller hvad? Nej, det var bare det lille monster der. Altså dem der som var svære nok. Jo. Fuck, jeg fik chok. Jeg tror, det var en pressure plate. Det var det der. Der er sgu da ingenting her. Så skal vi så går vi også til den anden, eller hvad? Yeah. Lad I køre ind. Jo. 2 sek. Sæt lige mine options. Hey, der er noget. Lol. Der er ild i furnace, men der er ikke noget i den. Lol. Der er nogle døre her, men det er bare det, dem der skal åbne. Det var lige det. Nå. Er en kedel, eller en sådan tynde ting. Jeg fik chok. Fordi du sagde den der lyd, der så klikker lige samtidig, så... Nå, der er også ovenpå, Lukas. Hvor fuck er det her? Herinde. Nå. Nej. Din fucking... Hvor blev den af? Jeg er klar. Det her er der. Special abilities, teleport. Okay, blindness and grip. Okay, så den der, den kaster bare rundt med os som en sindssyg, eller? Ja, det gør den. Den sætter sgu da ild til os. Ja, fuck den. Fuck, den er røvsyg, den er. Kan du sige mig? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kunne knap nok se der foran. Den har sådan en ulækker håndlanger. Det er sådan en græskar med en le i hånden. Jeg når knap nok at få slået den, jeg dør. Okay, nu fik jeg i hvert fald slået den rimelig mange gange. Det gør jeg også. Hvor fuck er den henne? Og det var dig. Okay. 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 Fuck, den er bare røvsyg, ne? Den skal jo bare... Den rammer jo os bare en gang, eller den rammer i hvert fald mig en gang, så dør jeg. Jeg tror, den slår mig 2 gange eller sådan noget, så dør jeg. Okay, den slår også mig 2 gange, har jeg lige fundet ud af. Fuck, jeg lagger hele tiden. Den flyver bare foran mig. Hvor? Stop med at sætte ild til mig, dit faggot. Faggot dyr. Eller hvad er det, han?
Hvorfor er den også så svær nok, så? Ja, Når den er så sindssyg, så burde den ikke være så svær nok. de der holdninger, de skader også sådan pænt meget. Eller de der græskar. Hey, jeg fik smadret nogle af de der græskar, tror jeg. Givet dem, så spawner flere. Det tror jeg, den gør. Skal prøve at gå til den der græskar i stedet for. Fordi den irriterer mig nemlig også. Okay, det er ikke så godt. Hey, græskaren er død. Så er det kun ham. Tror jeg. Okay, det var bare et slag, så var jeg død. Nå, fuck, den er bare... Læk. Fuck, den er bare smadret min armor, den der. Kan du sige mig? Nej, det kan jeg sgu ikke. Nej, det er ligesom det, jeg prøvede på at sige. Så fedt, den går efter dig, men den kan ikke nakke dig, og så kan jeg bare skade den. Sådan. Det er en god taktik, det her. Nu går den sikkert efter dig, tror jeg. Gæde. Ej, nu bliver jeg kastet væk. Det gør jeg også. Jeg har fundet, hvor jukebox, eller hvor den der disk er hen. Men det er ikke jukeboxen. Jo. Disken, den skal vi have, den her. Jamen, jeg mener, altså, jeg har fundet, hvor den der disk skulle hen. Når skulle hen, jeg synes, du sagde, jeg har fundet ud af, hvor disken er henne. Nå. Men du sagde, jeg har fundet ud af, hvor disken skal hen. Fuck, jeg er nede, hvis man bare skulle gå og tage den. Ja. For helvede. Fuck, det er irriterende, det der. Kaster den bare en 14 meter væk, og så... Kan du se mig nu? Nej. For satan. Det er kun, når den rammer os med ilden, den... jeg lægger. Jeg er jo ikke skadet den, så lige pludselig bare... Bum, så er jeg død. Ja. Oh my god, prøv at se, jeg ikke skade den. Ja, tak. Den døde kraftigt, men... Ej, men for helvede. Den havde kun... Fuck fedt, jeg spawnede lige der, hvor jukeboxen skulle være. Ja, det gjorde... Eller jeg fløj derhen. Fik du alle tingene? Nå. Hey, de kommer der. Yay! Hey. Jeg gider ikke høre den musik. Ej, det gider jeg fandme heller ikke. Hey! Hvis man sætter i igen, får man så mere. Jeg tror, det er dispenser, som er deroppe. Gider ikke høre på. Har du nogle helmets eller chestplates? Der er mange helmets i hvert fald. Bare for en. Wow, jeg har ingenting selv. Jeg har ikke nogen chestplates, nej. Jeg har mange helmets, ja. Du kan få det her. Kan jeg få det? Ja, det er der. Lol. Et par bukser med ur på. Lol. Hvad er det? Det gav du mig. Lol. Sådan. Det kan du få. Jeg kan ikke engang have det der. Sko. Hvad fanden der? Ej. Ja. En enderman. Fuck, den der. Okay, Lukas, vi behøver ikke gå efter den der pixom de der. Det er bare spild af tid. Okay, det er så lidt for sent, for den går til dig nu. What the fuck, han løber hurtigere, ham der. Ved du hvad? Vi slutter den her episode her. Så kommer vi tilbage, når vi har den næste episode. Ja. Vi ses. Husk at like og subscribe. Fuck, nu ligger den der. Ja. Vi ses. Subscribe og like. Ja. Husk at komme, hvis I vil. Vi ses. Ses.